Danmark har allerede en god moderne arkitektur sammenlignet med flere andre lande. Dansk arkitektur arbejder meget med bæredygtige og klimavenlige løsninger. Men udover de skal vi være opmærksom på de andre dele af arkitekturen, såsom kunstnerisk udtryk og stor mangfoldighed. Jeg er færdiguddannet som arkitekt og urban designer. Jeg læste arkitektur i Khayyam University, og jeg læste urban design i Azad University of Mashhad. Det er mit hjemby i Iran. I Iran har jeg gennem 4 år arbejdet primært på tegnestuer som arkitekt og visualiseringsekspert. Jeg lavede plantegninger og visualiseringer af forskellige projekttyper, for eksempel boliger og butikker. Jeg lavede også renovering af ældre bygninger og nybyggeri. Arkitektur er med til at skabe de rammer, vi bor i. Bygningerne overlever os. Derfor er det vigtigt, at de peger ud over sig selv. Det var sjovt at starte arbejde på en dansk arbejdsmarked. Fordi jeg har lavet mange ting. Og jeg synes, at arbejde på en helt anderledes arbejdsmiljø og arbejdskultur, den er meget spændende. Jeg glæder mig til at finde min anden job snart på en stor arkitektfirma. Så det er min drøm.